Goddag, Jannik. Jeg kan ligesom, jeg kan få noget lyd på dig her. Vi kan høre hinanden. Der er lyd igennem. Der er fuld styrke på dig, du. Sådan, mand. Går det godt? Ja, Ja. det gør det. Folk har det altid godt, er der nogen, der plejer at sige. Ja, Ja. Jamen, er du klar på den her lille, som du skriver, ud af komforten øvelse? ja, Interview, hvis vi kalder det det. ja, Ja, jamen, den er sat til at optage. Det vil blive lidt redigeret, det her formentlig, ikke også? Eller det vil det, til en lidt kortere ja. version. Så hvis der er noget, som du ikke følte dig komfortabel ved at skulle sige, eller et eller andet, eller der er nogle øre og bøger, så kan det godt være, det bliver fjernet. Men ellers så er det bare en naturlig snak, hvor du fortæller totalt ærligt, hvad du føler, du har fået ud af at arbejde med det her. Og jeg skal nok prøve at stille nogle spørgsmål, og så Ja, vil du bare svare på bedste vis. Er det fint nok? det er fint nok. Fedt. Jamen det første det er sådan set bare en lille introduktion af, du ved, hvad du hedder og hvad du laver. Jamen, jeg hedder Janne. Jeg er 31 år gammel, og til daglig der driver jeg JN Energi. Og vi laver primært solceller og ja, tørarbejde. Ja, Men det er det primært, det er solcellemontage, vi laver. okay. Så, Øhm, Og hvor, er I, jeg kan lige sige, er I to ejere, ikke også? jo. Ja, og hvor Eller, mange ansatte har I? vi har 8. 8 ansatte, okay. Ja, Øhm, og hvornår startede I jeres virksomhed? det gjorde vi i 21. 21. Modtaget. Godt nok. Jamen, så har vi lige lidt data på bordet her. Det første spørgsmål, jeg har til dig, det er sådan set, hvor du kom i kontakt med os første gang. Hvor stødte du på Kasper, Jeppe eller Bering og Søgaard første gang, hvis du kan huske det? Det var Facebook. Det var Facebook. Hvad tænkte du, da du så annoncen? Men lige til at starte med, tænkte jeg, nok som alle andre, tænkte jeg, ja, er det så nemt? Er det så nemt? Det tror jeg faktisk, det var det første, jeg tænkte. Men jeg fulgte med i lang tid, inden der kom sådan en video med, hvor man kunne skrive sig op og blive ringet op. Okay. Og det gjorde jeg så. Hvad gjorde, at du trykkede på knappen, selvom det måske lød lidt for godt til at være sandt? Det var, at der skulle bare ske en ændring. Så jeg ville give det et skud, se hvem vi var. Okay. Jeg kan godt lide at snakke med folk og vurdere det derefter. Så det jeg Ja. tænkte, vi prøver det. Vi Okay. prøver det. Vi prøver det sgu. Fedt. Hvad var nogle af de udfordringer, du stod med sådan inden, der ligesom gjorde, at du, lad os sige, tryk eller opsøgte noget hjælp? Det var det her hamsterhjul. At man, du ved, skyklapperne. Man tager skyklapperne på, og man arbejder alt for mange timer, og ens overskud er bare, det bliver aldrig højere. Det er bare det samme, år efter år, tænker jeg. Ikke fordi jeg gjorde noget forkert, eller jeg synes egentlig, det var okay, men jeg vil bare ikke knokle så meget for at få så lidt ud af det. Og I snakkede om det her med, at man kunne arbejde mindre og tjene mere. Og det var det, der gjorde mig meget nysgerrig. Jeg Det lød tænkte, det vil altid jeg dygtigt. også. Det vil jeg også. Jeg var også den vej. Okay, hvor meget arbejdede du på det tidspunkt, hvis du kan huske det? En 60 timer. 60 timer om ugen, okay. Ja. Og du fik jo du havde jo en løn og et overskud i firmaet, ikke også? Jo, jo, jo. Ja, ja. Men du følte ikke, at det helt modsvarede måske indsatsen? Nej. Nej. Okay. Hvad var det, der gjorde, at... for jeg kunne forestille mig, dengang, hvor vi talte sammen, ja, og så alligevel, jeg tror, du er en af dem, hvor du egentlig sagde, lad os gøre det, så vidt jeg lige husker, ikke også, nu er det lidt tid siden. Men var der noget, en skepsis, en tvivl, en frygt i forhold til at skulle investere i det her forløb sammen med os? Ja, det er der jo altid. Altså, hvis det havde været 5.000, er det bare sådan, fuck it. Men det er jo et stort beløb. Men som jeg var skeptisk og tænkte, altså smider jeg bare 100.000 ud af vinduet nu, og Jeppe og Kasper, de er ikke lige det, de havde sagt på video og noget. Så, men jeg tænkte, ja, jeg tager chancen. Jeg tænkte, men du hører så meget, altså du hører jo så meget derude jo. Der er desværre, det modsætter jer derude jo. Ja. Dem er også derude jo. Hvad Så med din partner, Niklas, ikke også? Var han en, som skulle ind over beslutningen, eller var beslutningen truffet af dig alene? I har jo ejerskab begge to jo. ja, det er rigtigt, men den var egentlig truffet på min side. Og nu spørger jeg sådan lidt, fordi det skal også heller ikke være nogen hemmelighed, at nogle gange så taler vi med folk, som skal tage med deres bedre halvdel, eller det kan også være deres forretningspartner. Men hvordan løste du bare lige den? Altså når jeg tænker, at det er firmaets lomme, som han jo også er en del af.
Men jeg tror egentlig, at mig og Niklas altid har været gode til, at hvis der er en, der havde en idé, så hoppede den anden med, altså troede på det. Og jeg kom og sagde til Niklas, det her Niklas, det gør, at vi ligesom kommer ud over stepperne og ikke kører den samme mølle hver eneste år. Står med samme overskud hver eneste år. Og så sagde han, ved du hvad, Henrik, hvis du tror på det, så gør vi det. Så Fedt. det var faktisk ikke svært. Det Okay, fedt. Jamen, det er jo en var god ikke partner svært. her. Ja, Ja. fedt. Okay. Hvad er nogle af de ting, som du har fået ud af det? Altså, hvad føler du, det har forandret? Det kan både være personligt, det kan være ledelsesmæssigt, det kan være økonomisk. Ja. Uha, må videoen være så lang? Ej, der er sgu mange ting. Hvis vi starter med det arbejdsmæssigt, så er det jo, at i dag arbejder jeg hvad? 40 timer, og jeg tjener mere. Så allerede der, det er jo en kæmpe bonus. Øh, og så er jeg ikke lige så stresset på arbejde, fordi jeg planlægger mine dage. Hvor før der stod jeg bare op, så tog jeg afsted, så tog vi det, som det kom. Altså, der var ikke planlagt noget som helst. Det var bare, vi skal være hurtigt færdige, så tjener vi mere, du ved. Det var det der. Hurtigere og hurtigere. Øh, ja, så bare, der er kommet meget mere strukturering på. Firmaet, hvad vi gør, hvilken vej vi vil, hvad er vores mål. Før var der ikke en mål. Jo, at tjene så meget som muligt. Men det er alles mål jo. Men hvordan kommer vi derhen? Altså, ja, du har alle må tjene så meget som muligt. Men er der et beløb? Det var der ikke. Det var bare så meget som muligt. Det er jo så, det er jo bare, ja, det er jo ikke et mål. Altså, foran til de mål, vi sætter os i dag, det er et mål. Så før, det var bare tjene så meget som muligt. Det er det der skyklapper, tror jeg. Du ved, Ja. det så bare et eller andet. Det skulle bare tjene så meget som muligt, at det skulle gå. Ej, ja, det er ikke et sted, jeg ønsker at komme tilbage til. Men du slår mig som okay intelligent fyr, Jannik, også. Jeg tænker, du har sikkert tænkt, det kunne måske have været meget godt med lidt planlægning eller struktur, inden du mødte os. Det kan ikke, jeg tænker, du har sikkert, den tanke har slået dig inden. Jo, men det kan ikke rigtig sammenlignes, fordi alle tænker bare, ja, vi har styr på det i morgen, der skal vi det her ved her, og så hvad skal vi lige huske at have med? Det er de normale ting, vi lige planlægger inden, hvor nu det er jo meget mere planlægning. Altså, hvad skal vi om 3 dage? Er der materialer klar til det? Altså, så vi ikke hele tiden står i stampe, i stå derude. Altså, det er lidt mere det, hvor jamen, så kører vi bare lige ned i Bygma, Stark, Excel, et eller andet, altså, og lige køber det. Nej, det skal være derude, fordi når man bare går ned og køber det, det er dyrere, får man tilbud på det fra starten, det er billigere, og så er der hele tiden flow ud på arbejdspladserne. Sådan noget, det har jeg aldrig rigtig planlagt. Det var bare, hvis vi mangler noget, så køber de ned og henter det. Men altså 2 mand, der lige kører ned og henter det, så var der gået en time til at lande. Var det Circle K der? Så skulle de altså. Pis, altså. Det er meget bedre nu. Nu er jeg styr på det. Materialerne er der sådan noget til. Det er federe. Også for de ansatte. Nå, men det er godt at høre. Hvad er ligesom, fordi noget af det, der også ligesom er, det er jo, at vi kan jo godt lidt hjælpe med en vis form for struktur hos os, og det gør vi selvfølgelig også, men jeg tænker også, der må være noget personligt, som du har skulle arbejde med for at få det her til at lykkes. For en ting er jo at få at vide, der skal planlægges, og der skal struktureres. Det tror jeg, mange vil sige, det er nok en god idé, men også at få det eksekveret og implementeret og gjort til en del af dig, som jo er den ene direktør, ikke også? Jo. Ja, hvad har ligesom gjort forskellen der? Niklas har altid været god til at stå tidligt op. Han vågner jo klokken, jeg ved ikke, 4. Så kan han ikke sove mere. Sådan har han altid. Hvor jeg har sovet til, du ved, en halv time, inden jeg skulle køre. Bum og ud. Så så tog jeg den beslutning. Hver dag klokken 5. Nu står jeg op. Så er der tid til at planlægge, der er tid til at lige at få ro på dagen, inden man skal ud og køre, så du ikke bare vågner op, der er mit tøj, jeg skal spise nogle morgener, jeg skal bare smide tænder og så ud af døren. Altså så det starter aldrig en dag godt. Efter jeg vågner klokken 5, så har jeg en masse af tid til at, nogle gange halv 5, alt efter hvor tidligt jeg skal afsted. Hvis jeg skal til Jylland, så skal jeg meget tidligt op. Ja. Men det er bare det værd. Og om aftenen lå jeg alligevel bare på min telefon og swipede jo. Hvor nu går jeg i seng for at sove jo. Så jeg kommer tidligere i seng og kan stå tidligere op, så det er ikke fordi, jeg går glip af noget. Nej. Jeg har bare smidt det der ud med at bare sidde og swipe om aftenen. Ja.
Må jeg prøve at, fordi nogen, der kunne være folk i lignende branche, ikke også inden for håndværkerfaget, men det kunne jo også bare være et almindeligt menneske, som sidder og lytter til den her video her, og Ja. så måske tænker, jamen for fanden, men jeg tager sgu da bare lige der guldkorn, som Janne kan deler her, så skal der bare implementere det i mit liv. Er der noget, Ja. der skulle holde den person fra at gøre det, eller du ved, fordi reelt set, så lyder det jo meget, det lyder meget godt, de ting, som du fortæller. Øhm, Jamen, alle kan tænke det. Jeg har da også tænkt det før. Men hvis vi skal snakke paradigmer og rykke ens paradigme, det gør du ikke sådan her. Det er kun fordi, jeg har været under jeres vinger i længere tid, hvor vi hele tiden holdte ugelige møder, hvor vi siger, okay, hvordan gik det sidst? Så havde man ligesom noget, jeg skal kraftedeme vise dem, at jeg kan holde det her. Så ligesom man også skulle vise det for andre. Det hjalp for mig. Altså ja. ikke kun for mig selv. Så jeg ændrer det langsomt. Og der er dage, hvor den siger til dig, Jannik, bliv nu liggende. Er det koldt. Men nej, op med dig. Jeg skal kraftedeme sige til Jesper og Kasper, at Kasper, jeg gjorde det. Jeg vågnede ikke klokken 6. Jeg vågnede klokken 5 hele ugen. Ja. Det hjælper for mig, at jeg ligesom har andre, jeg kan... Hvad med selve det her gentagende arbejde, du ved, sådan ligesom at forstå sådan nogle af de ting her, som vi også taler om. Der er mange gange, når vi har talt sammen, så har du sagt, det er fandme fedt det der, det gør jeg. Du ved, altså sådan, den der studiet med dig selv jo, som jo også er en del af det her, at man ikke bare lige får et enkelt fif, men man rent faktisk lidt skal arbejde med sig selv, og du kan sige, implementere nogle ting i sin hverdag. Hvordan har det hjulpet dig, og hvorfor tror du, det har hjulpet dig? Men fordi jeg kan se, når det første ting, den virker, så bliver jeg jo endnu mere sådan blod på tanden. Så skal jeg prøve det her, og så skal jeg prøve det her. Så prøvede jeg det her med mine børn, ligesom når jeg skulle ned og lege med mine børn. Og ligesom planlagde, hvad er det, jeg skal nu? Nu er det, jeg skal have fokus på at lege med mine børn. Og så er det, man lægger telefonen væk, hvor så kommer man bare ned, og så ringer telefonen, og så gik man lige for børnene, så tager man lige den. Nej, nu har du planlagt, nu skal jeg have fuld fokus på mine børn. Sådan noget, det synes jeg var vildt interessant, og gør det stadig i dag. Altså, det Okay, hjælper. okay, Så får du ikke bare gøre det, men du tænker tanken om, nu fokuserer jeg på mine børn. I stedet for at du bare tænker, nu kommer jeg hjem, og nu leger jeg lige med børnene. Så sidder du og tænker på alt muligt andet samtidig, og så, hvad fanden var det egentlig, jeg snakkede med min søn om? Havde han overhovedet en god dag i børnehave? Jeg hørte ikke engang efter. ja, Hvorhen? Når man siger til sig selv, nu fokuserer jeg på, høre hvad de siger, har de haft en god dag, lege med dem, så får jeg meget mere ud af det. Så en time sammen med dem, den er jo lige så, det er jo ligesom 5 timer i gamle dage jo. Jeg får det samme ud af det. Den okay. time, hvor jeg er fuldt fokuseret, det kunne være. Hvad er sådan med i forhold til dig, og du er jo også leder, ikke også, med, når jeg har flere folk ansat. Hvordan Ja. har det hjulpet dig der? Jamen, det synes jeg jo. Jeg synes, jeg er bedre til at rose mine folk, motivere dem. Altså, det går jeg meget op i, at motivere dem, og ikke bare ham der kommer ud. Det ser godt ud, drenge. Ej, det der, det er fandme lort, det må jeg lige lave om. Og så kører jeg igen. Altså, jeg er med ude, viser fladet. Hvis der skal bæres nogle tunge ting op, så hjælper jeg dem. Ligesom for at vise vejen. Det er ikke bare, det kan I bare lige løfte op, så kommer jeg om en time. Og sådan noget. Sådan er det overhovedet ikke. Jeg Okay. er der, jeg motiverer dem. Hvis det er varmt, de er på taget, bare lige køb, bare lige køb en ramme sodavand. Mm. Du skal se, hvor meget det gør. Den koster 65 kroner plus pant. Altså, det er jo, ja, der er mange små ting, jeg har lært, man kan gøre for at motivere sine folk. Okay. Jeg kan huske, du på et tidspunkt sagde, at jeg kunne nærmest tjene mere på en dag på kontoret, end jeg før i tiden kunne på nærmest, nu siger jeg, flere måneder ude i marken. Ja, Det husker jeg tydeligt, du fortalte mig om et eller andet der. Hvad gik det ud på? Og, fordi det er jo også lidt, det man siger, okay, kan jeg tjene mere uden at arbejde mere? ja. Det er jo egentlig at sige, nu har vi jo med solceller, og vi har panelpriser og sådan noget. Og så er det, man tænker, hvordan kan man få mere? Hvordan kan vi gøre det, så vi er hurtigere? Hvordan kan vi nå 2 sager om dagen i stedet for 1 sag om dagen? Det fik vi jo løst en dag på kontoret. Så nu laver vi 2 sager om dagen i stedet for 1 sag om dagen, og vi arbejder det samme. Altså omsætning, det er jo dobbelt så meget i omsætning, bare for at sidde på kontoret en dag, så fordobler du din omsætning. Så sådan nogle dage på kontoret, de er jo rigtig mange penge værd. Det lyder ligesom dem, der kom med det runde hjul, og der er nogen, der siger, at vi har for travlt til at skifte det, men det var så det, I gjorde her. I valgte at stoppe op, og så kigge, hvad kan vi gøre anderledes? Ja, og så overhælder du de andre. Ja, ja, det kan du sige. Ja, fordi det er jo lige præcis det, man føler også nogle gange, man har næsten ikke tid, kunne jeg forestille mig, til at stoppe op, ikke også? Altså, der er så meget run på, at man føler, når man laver det tilbagetræk, jamen så går der noget galt, og det gør der jo også den dag jo. Der er du ikke ude i marken jo.
Men det, ja, men det er lige præcis det, vi tænkte. Vi tænkte, hvis vi sidder en dag på kontoret, prøv at se, hvad vi mister i omsætning. Det er sådan starter vi, så vi gjorde det aldrig. Altså, det var bare sådan, jamen, så lad os lige ringe ved i aften klokken, når børnene er puttet. Så tager vi lige en time. Hvad får du ud af den time, når du lige snakker sådan, ikke en skid. Altså, fordi så er det jo sådan noget med, nå ja, har vi styr på det? Ja, der er styr på det. Bum. Du er nødt til at sætte dig ned, kigge på tingene, hvad kan vi gøre? Så det er det, du fokuserer på den ene dag. Og Ja. det tager altså ikke bare en halv time. Det tager en hel dag lige at finde på nye ting, nye tiltag, og prøve det praktisk først. Mig og Niklas er jo med ude. Mm. Prøver vi det? Hold kæft, det var godt der. Eller hold kæft, noget lort. Det gider vi ikke. Det fortæller vi ikke de ansatte. Det er kun de gode ting. Jeg tænker, det her, det skal I prøve, drenge. Det fungerer. Før kørte vi jo med trailere, med stillads og sådan noget. Nu har vi indrettet bilerne, så vi kan have alt stilladset i bilerne. Okay. Så sparer vi både trailer, og det tager 100 år at komme ud til kunder. Og, ja, så der er jo mange ting, man kan sætte sig ned og tænke over hele tiden. Ikke at jeg siger, at man kan leve af, at vi sidder på kontoret hver eneste Nej, dag, nej, nej, nej. men, men ja. Min mentor Bob, han plejer at sige, at hvis man bare vil tænke et par gange om året, så kan man Ja, tjene en formue på det. Og det er ja, lidt det også, jeg hører her, ikke også, at vi kan jo alle sammen selvfølgelig tjene penge ved hårdt arbejde, og ved at bruge vores fysik og vores timer. Men der er også et loft for det, ikke også? Altså, okay, jo, som tømrer kan du også tage måske en projektpris eller en lidt højere timepris, men i sidste ende er der også en knaphed der, så du er nødt til at komme op med nogle nye idéer og nogle nye måder at tænke på, hvordan du laver din forretning. ja. Ja, Og ja, men der er mange måder. ja, Man kan gå mange måder, og vil man den vej, altså, vi har jo mange idéer en gang imellem, og tænker, vil vi overhovedet den vej? mm, Ja, vi kan tjene lidt mere på det, men det gider vi ikke. ja, Det gider vi ikke. Det er ikke det værd. Altså, det er ikke pengene værd. Sådan tænker vi også. Vi skal også være glade for at gå på arbejde. ja. Og det er ikke altid. Må jeg spørge, hvad jeres mål det er? Det er 10 millioner i år. 10 millioner er det i omsætning eller overskud? Det er omsætning. Det er omsætning, ja. Ja. Okay, godt. Og hvordan går det i forhold til det? 8,5 8,5? Ej, hvor er fedt. for 14 dage siden, tror jeg. Den var Hvad var på det 8. mest, de havde omsat for inden, og nu skal jeg ikke tage al kreditten for det her, vel, fordi de er jo jer, der trods alt ud Nej. for arbejde. Men hvor lå I hen inden? Jamen, det er lidt svært, fordi nu når vi har med solceller, så har vi ikke materialer indover. Okay, Så 10 millioner er jo meget for os, der kun har arbejdsløn nu jo. ja, Det er ikke rigtigt, vi køber ikke ind. nej, Vi har været op, da vi var en 8 mand og kun lavede tømmerarbejde, meget tage. Jamen, så havde vi jo materialer for 6,5 millioner på et år. okay, Så er det nemt at ramme de 10. ja, Så vi har været lige omkring de 10. okay, Men nu når det bare er løn, der har vi været op på omkring de her en 4 millioner. okay. Og så Er det nu så, har I og så vi større overskud nu? ja, ja, Okay, ja, det er noget større. okay, fedt. Er der nogle ord, du vil knytte på? Jeg har et enkelt spørgsmål til sidst, men har du nogle ord, du vil knytte på, sådan ligesom at sige lidt omkring, ja, nu er det bare sådan overordnet. Det er jo lidt specielt der, som du selv siger, hvad går det ud på det her? Det er jo ikke det er jo ikke sådan et forretningsstrategi, vi kommer med og siger, nu skal I til at ramme den her målgruppe, eller nu er det dem her, vel? Altså, jeg har jo ikke fået styr på din branche, og mange af vores kunders branche, det har de jo primært selv. Og det er jo heller ikke et marketingkursus eller tradingkursus. Nej. Altså, vel, det er jo noget, der sker inde i dig. Jeg vil sige, hvis der er nogen, der kigger og ser den her video, så vil jeg sige, det her med ens personlige udvikling. Altså det er sgu mere værd for mig, end det er at ikke at sige, at penge ikke er noget i virksomhed at tjene mere. Men min personlige udvikling igennem det her, det er større værdi for mig, Okay, end den udvikling, jeg har gjort i firmaet. okay. Så det er den der indre tilfredsstillelse med det. Ja, Ja. den måde, man bare er tilfreds med sig selv på, fordi man Mm. tænker, at man er god til det hele, og du ved, man hyper sig selv, og så man har bare selvtillid og fokus til børnene og konen, og altså, hun har jo takket jer mange gange. Ja, hun siger også, hvis hun dag møder, så kommer hun hen og takker jer. Så er en helt ny mand. Så, Jamen, jeg skal også sige til dem, måske lytter med, jeg ved ikke, om det her det kom med, vel, men altså, du har jo også givet den skalle med det jo, ikke også? jo, Vi har jo talt sammen mange gange, og det kommer vi jo til at gøre fortsat, ikke også jo? Og du har også arbejdet på det. Der kan jo være nogen, der som sidder og siger, jamen inden for tømmerfaget, jeg er ikke lige den mest boglige. det er jeg heller ikke. Det er du heller ikke. Det er jeg heller ikke. Så da du sagde til mig til at starte med, at I skulle læse det samme kapitel hver dag i 14 dage,
der var bare sådan, hvorfor fanden skal jeg læse det samme 14 dage? Men hver gang jeg læste, så fandt jeg ud af noget nyt. Okay. Så det gav mening. Ja, fedt. Ja. Og tak for også at have gjort det. Det betyder jo også, at vi har en sjov oplevelse med vores kunder, ikke også, og med dig jo. Så gør det meget, meget, meget mere spændende. Jeg elskede vores snakke, og det glæder jeg mig til at fortsætte med. Det er, du kommer altid også med et meget åbent sind, hvilket jo er en kæmpe forudsætning for, at det her det vil virke for en, at man ikke bare har sin egen metode og insisterer på, at den skal trumfes igennem. Uh, ej, jeg er meget åben, og jeg glæder mig da også til fremtiden. Ja. Hvis en person sidder og overvejer det her forløb, ikke også, man sidder og tænker lidt ligesom du gjorde måske, jamen det lyder egentlig meget godt, tjene flere penge, arbejde lidt mindre, et dejligt fint løfte, men man måske også samtidig er lidt skeptisk, ikke også? Altså de to drenge der, kan de egentlig, hvor bor de hen? Bor de i Dubai, og kommer jeg til at se dem, og kan de holde deres løfter? Fair nok, det kan også være i tvivl, også som du selv siger, et større økonomisk beløb. Det er jo ikke bare lige, er lige en investering. Man skal selvfølgelig sige, som forretningsdrivende, man er måske vant til at bruge lidt flere penge end en almindelig person, men alligevel, så giver man heller ikke bare penge til højre og venstre, og er ligeglad med, hvad afkastet er. Så hvad vil du sige til sådan en person, der sidder lidt der og overvejer det? Jeg har jo lyst til at sige, hvad koster det at lade være? Fordi det, altså hvis du siger til mig, Janek, du får det her for 100.000, så har alle jo sagt ja. Men der er bare ikke nogen, der kan se derfra. Så jeg siger, det har været dyrt for mig, foran til jeg nu har jeg allerede, jamen på bunden bare i løn har jeg jo tjent 5 millioner mere. Og jeg har givet 100.000 for et forløb. Så hvad koster det at lade være? Det koster så 4,9 millioner, ikke? Hvis jeg lå være. Ja. Jeg Ja. kan faktisk huske, du sagde det til mig på et tidspunkt, at jeg havde sagt det til dig, og du vidste ikke helt, hvad jeg mente der i starten. Kan det ikke passe? Nej, Altså, nej, nej, det er også rigtigt. og så sagde du, nu forstår jeg, at hvis ikke jeg havde gjort det, så havde jeg gået glip af det her. Ja, fordi hvad koster det at lade være? Jamen, så er det jo gratis, jo. Ja, så sparer jeg pengene. Ja, ja, så sparer jeg 100.000. Det fattede jeg. Jeg fattede det ikke til at starte, men nu forstår jeg det. Nu forstår jeg det. Jeg synes, det var herligt, at du på trods af, at du sagde, at det gav ikke mening, så valgte du alligevel at gøre det. Jamen, der skulle ske noget nyt, og jeg Ja, har altid tænkt, jeg vil det mere. Det har jeg altid tænkt. Vil, jeg vil den ekstra ting. Jeg er ikke bare, ikke er ligesom alle andre, men jeg har hele tiden følt, at jeg skulle noget mere. Så jeg ja, tænkte, ja, så var det bare et eller andet, der sagde, at det her, det skulle jeg prøve. Ja. fedt. Jamen, stort tillykke med det også, og godt gået. Altså, også fordi, at det er jo Og i selvfølgelig ikke lige bare måde. jo tak, men det er heller ikke bare en walk in the park, vel? Altså, du har jo Nej, skulle foretage nogle forandringer, og det er jo ikke bare, så er der tryllestøv ud over det hele, og så kører det. Altså, man skal jo lidt arbejde på det. Så, og det har du jo gjort om nogen, så derfor er det også meget fortjent, når man så høster frugterne af det. Jamen, jeg synes, jeg har i hvert fald, jeg elsker at tage de her kald, fordi vi sidder lidt og bliver rost undervejs, jo, så det er ikke så tosset at sidde og nej, lytte til det. Og det nej, virker i hvert det fald til, var at det er oprigtigt, så det er vi også meget taknemmelige for, både Kasper og jeg. Og så synes jeg, vi skal prøve at plotte et tidspunkt ind, os to, Jannik. Jeg skal nok lige skrive til dig, ikke også, så finder vi et tidspunkt for vores næste session her. Skal vi ikke sige det? Jeg glæder mig. Fedt, tusind tak for din tid. Vi tales ved. Det gør vi. Godt, god weekend. Tak. Hej. Og hils din søde kone. Det skal jeg gøre. Godt, hej. Hej.